Hej og velkommen til Elektroniktest. Den her gang der skal vi kigge på et kabinet fra NZXT, og mange af jer har garanteret set det her kabinet før. Det er et rimelig populært kabinet. Det er den model, der hedder H440, som faktisk er kendt for at være bygget til at lave vandkøling i. Lige bortset fra nogle få ting, som jeg måske har lagt mærke til, måske ikke er så smart ved at kigge lidt på det og sådan noget, men det tager vi lige her under unboxing-videoen. Lige for at starte med, så var der en lille manual med hertil. Den er nok ikke så spændende for de fleste af os. Og så har vi selvfølgelig selve kabinettet her. Kabinettet er lavet i metal med sådan en blank hvid overflade. Og både frontdelen her og toppen er faktisk også metal. Det er sådan noget tynd blæk, der er her i fronten og i toppen. Og i toppen her, der har vi en tænd slukknap, en reset, lyd ud, mikrofon, USB 3.0 er der 2 af, og USB 2.0 er der 2 af. Så siden, som I kan se, har jo et vindue i, så man kan se sin hardware herinde. Og det er jo pladsen inde i, det tager vi lige når vi får åbnet det, men siden er i hvert fald god stor, og har kun åbning ind til det, som man egentlig gerne vil se. Bagenden, der har vi plads til en stor 140 mm blæser her. Der kan også monteres en 120. Og de har de her slide-punkter her, så man faktisk kan slide den op og ned, hvis man har brug for pladsen enten i bunden eller i toppen. Og det synes jeg er en rigtig god idé. Udover det, så har vi jo selvfølgelig til backplaten her, og vi har 1, 2, 4, 6, 7 PCI-porte. Vi har holderen til PSU'en hernede i bunden, som i øvrigt er dækket til af en metalplade. Vi har 2 rubber grommets her til at føre ekstern vandkøling ind. Så er der en anden lille smart ting heri, det er, at der er faktisk lys heromme. Der sidder en lille diode heroppe under, og en diode hernede, som der lyser hele bagenden op her, man kan tænde og slukke for heroppe. Den anden side her er egentlig bare en helt blank side. Og så har vi hele luftindtaget til frontblæseren herude i siden. Det er noget af det, som jeg snakkede om, måske ikke er så smart til det vandkøling her. Det er, at det her det er faktisk det eneste sted, den kan få luft ind. Og med 340 eller 320 mm blæser, der er det altså ikke ret meget luft, der kan komme ind her. Og det samme det gælder jo altså her oppe i toppen af fronten heroppe, der er det så godt nok bag i os, og så hele vejen hen her, at den kan suge luft ind, men det er altså ikke ret meget, og hvis det stopper til med støv og sådan noget, så får man altså lidt problemer. Starten med at pille toppen med her. Toppen, den vejer faktisk noget mere, end jeg lige har regnet med i første omgang. Den har også noget lyddæmpning i heroppe, og det er nok også noget af det, der er med til at få den til at veje noget mere. Og så er det jo selvfølgelig også det, jeg snakkede om, at det er metal heroppe i toppen. Så vi går lige ned her. Heroppe i toppen, der er der plads til 2 gange 140 og 3 gange 120. Så der kan jeg se en 360 mm radiator heroppe. Ligeledes kan der i fronten, og det er også, jeg mener også, at det er 2 gange 140 eller de her 3 gange 120. Så tager vi lige og kigger efter her. Sådan der. Ligeledes med den her er der lyddæmpning på bagsiden her. Og så har vi indtaget herude i siden og en metalfront. I fronten der er der så et filter på, som der sørger for, at der ikke kommer støv ind. Og som I kan se nu, så er der monteret 3 gange 120 her i fronten. Og der kan altså også monteres 2 gange 140 i stedet for de her 3 gange 120 her. Så det er det, der lige er med mulighed for vandkøling her, eller blæser, hvad man nu vil. Jeg kan se, at de skal have fat i en skruetrækker. Selvom det er fingerskruer, så er nogle af producenterne lidt grumme til at få spændt dem meget hårdt til alligevel. Så man nærmest ødelægger sine fingre ved at skal skrue dem af. Jeg glæder mig lidt til at
at mærke, hvordan siderne de er. Nu fik jeg faktisk pillet skruen helt af. Det tror jeg ikke, det var meningen. Men nu kan vi i hvert fald se her på den ene skrue, at den bliver siddende i kabinetsiden. Det var selvfølgelig også meningen, at den anden den skulle det, men den fik jeg så skruet helt ud. Sådan der, så sidder den der igen. Men kabinetsiden har også en lille smule lyddæmpning i den ene side her, og så har vi så selvfølgelig roden her. Og så indrømmer at kabinetsiden virker en anelse blød i metallet. Men nu kommer vi så ind til noget af det spændende her. Det er jo, hvad vi kan få pakket ind i den her. Der er plads til 2x2,5 tommer drev her i bunden. SSD'er eller bare almindelige mekaniske harddiske. Det er jo lidt for show-off det her, de skal sidde der, så det skal nok helst være nogle pæne harddiske. Vi har et sort stykke plastik, der sidder ud over her med NZXT-logoet i, og det lyser op, hvis man tænder for det. Vi har så hele rack-siden herovre, hvor der er plads til harddisk inde bagved. Det tager vi lige om fra den anden side. Jeg synes måske det er lidt ærgerligt, at den her den ikke er blevet lukket mere til. Jeg synes, det kunne jeg godt have tænkt mig. Udover det så har vi en masse gummigennemførsler hele vejen op her. Det mangler så godt nok på de små her. Det kunne jeg så egentlig godt have tænkt mig, at der var. Men det er der jo ikke. Men det kan være, at man kan finde nogen, der kan passe der i. Nu skal vi så om på den anden side her. Kan vi lige tage siden her. Den har så lyddæmpning på hele siden her. Og virker stadigvæk som om det er lavet i sådan noget halvtyndt metal. Det kan godt have været lavet i en del tykkere, men så bliver kabinettet jo altså også tungere. Men sådan er det jo. Herommefra, der kan vi se alle de her harddisk-holdere, som man enten kan vælge at bruge, eller man kan vælge at pille dem ud, og så få plads til en radiator i fronten. Og de har sådan et sjovt system, hvor de bare går ind i sådan en holder her bagved, og så hænger de egentlig bare flydende deri. Egentlig ganske fine holder, og der er nogle gummistykker her til at fjerne vibrationer fra harddisken. Se, hernede der var der en lille kasse med noget ekstra tilbehør. Det er nok med skruer til harddiske og diverse monteringssættet. Ja, det er det også. Det er bare diverse skruer og lidt strips og noget her, så at man kan få samlet det hele. Udover det så har vi selvfølgelig sådan en fan control splitter dims et eller andet. Og der har vi altså sådan, at vi kan splitte fra 1 ud til 5-10. 3-pins blazer kan man simpelthen få sat til her. Og her der har vi jo så selvfølgelig, så vi får det åbent her, sådan her. Der har vi så USB 3.0 og vi har noget USB 2.0 og vi har reset og LED. Og så har vi noget HD audio her. Så det er alle dem, der skal ned på bundkortet her. Lad os se, er der mere vi skal have gennemgået her. Der er selvfølgelig i bunden, der er der et filter til strømforsyningen. Og så er der det her store fine rum her nedenunder, hvor man kan gemme alle sine kabler og lave sit kabelmanagement hernede, så man slipper for at have kablerne til at ligge og flyde og sidde inde bag ved panelet her og få panelet til at bule og sådan noget. Så det bliver et rigtig spændende kabinet at få bygget noget i. Jeg har en masse hardware, som jeg vil prøve at bygge i det. Samt et par radiatorer, sådan at vi kan se, hvor meget der egentlig kan være her i. Men jeg siger mange tak, fordi I har kigget med, og nu vil jeg gå i gang med at bygge en computer op i det her, og se, hvordan det kommer til at blive. Og så vender jeg tilbage med en lille video med, hvordan det kommer til at blive det her, når jeg har fået samlet det hele. Tak fordi I kiggede med. Husk at subscribe, og nede i linket her nedenunder, der kan I gå ned og se hele anmeldelsen af kabinettet her.
Hej hej.